Jeg kan jo mig sådan lidt til single segment. Nu skal jeg altså høre, hvad jeg synger. Aua! Okay. Case. Det går godt indtil videre, så hvis det nu faktisk kommer på YouTube. Hvor står for? Okay, så skal jeg nok huske at give det et dislike. Fordi det gør det, hvis jeg slår nu. Det jeg måske gør. Ja, og så giver jeg et dislike. Og nære med. Og for alle mine venner til at... I did it. Lavede du det? 48 sekunder præcis. Nu 48 sekunder foran eller hvad?